Sebastian Laut Simonsen. Jeg er 9 år, jeg har fået nye fodboldstøvler. Og i dag skal vi simpelthen teste dem. Så lad os bare komme i gang. Det er sådan der, man simpelthen gør det, mand. Der er penge i lortet. Har du været med farfar i dag? Hvor var du henne? En strandbyen. Var du på campingvognen? Nå, den kunne da ikke køre, den har ikke nogen dæk, havde den det? Nej. Hvad gør vi så? Hvad gør vi så? Skål! Skål! Ned sæt på numsen. Ja, ned sæt på numsen. Jeg får skal se nøgne. Jeg er det. Okay, nu sker det. Moin Sip, så for sagen. Nu er du kraftet med ind og spille med serie 3 derinde. Men vi glæder os med til at komme tilbage til dig, efter vi var på efterskole her efter sommerferien, så kan vi kraftigt med lave nogle indhold. Ja, så håber du er blevet bedre siden dengang du sparkede jorden i en meget vigtig semifinale. Ja. Så tillykke med konfirmationen, og skål for helvede. Skål for helvede. I dag skal vi springe ud i vandet, og jeg har min lille søster med i dag. Hej. Ja, så lad os egentlig bare komme i gang. Fuck, du ser koldt ud. Hvad laver du? Det kan vi godt, far. Den er jeg med på. Hej Sebastian. Det er den sure senior, der ønsker hjertelig tillykke med konfirmationen. Jeg mangler en ung konstabel, så du kan starte med at komme. Din seng er stadig ikke ret, så det er der, vi starter. Jeg føler mig sgu lige. Skal vi ansige? Det gør jeg altid. Zombier. Okay, og hvordan bliver man en zombie? Hvis man bider nogle andre, og hvis de bider mig, så bliver jeg til en zombie. Okay. Og hvis jeg bider nogle andre, så bliver de til så bliver nogen til en zombie, så ligesom mig. Nå for søren.
Hvad gør vi så nu? Hvad skal vi gøre nu, Sebastian? Ja, jeg truller dem bare om til børn igen. Kan du gøre det? Hvordan gør du det? Abracadabra! Ja, cool. Hvad så med det, du har rundt om munden? Abracadabra! Og så er det væk. På. Kan du smile? Ja, du er dygtig. Tak for det. Vil se? Ja, der er jammer herovre. Moin Simonsen. Du slipper sgu ikke helt for mig. Heller ikke på en konfirmation. Jeg tænker, du nok skal blive glad for et par ord fra din yndlingslærer og din yndlingsfodboldtræner. Nu har jeg kendt dig i snart 2 år, og jeg har faktisk set dig gro rigtig meget som menneske og som person, og jeg er faktisk taknemmelig for, at jeg har været en del af det indtil videre. Det er fordi, jeg ser dig mere eller mindre ufrivilligt på gangen på skolen, eller om det er fordi, det er selvvalgt på fodboldbanen, så ser jeg dig altid med en hånd i håret og et kæmpe smil på læben. Jeg tænker, det er ikke forkert i at sige, at du har udviklet dig på fodboldbanen. Om de andre er enige i det, det kan du lige selv høre jo. Moin Simonsen, nu får du endelig konfirmationspenge, så kan du endelig tage en tur til frisøren, og resten det rykker ind i bødekassen. Min gave fra mig til dig, det er, at jeg ikke fortæller dine forældre, hvad der skete i Holland. Nu har du et problem med skinneben, så hvis du mangler nogle tips og trick til at få det væk, så siger du bare til. Det er pænt, at du låner din mors sko, men nu har du fået råd til din egen. Simonsen, du har sagt mig ikke ændret dig meget siden 0. klasse, det må jeg sagt sige. Morgen, Sepp Simonsen. Det her, det er min plads under kampene. Skal det her være din, eller skal du derud? Så må du sige, CF forever. Vi er nødt til at holde midten, skat! Hold midten, skat! Oj, for helvede! Så lækker mamma Murphy. Sure tæer. Jeg håber, du får en rigtig god dag. Kærlig hilsen, Lyda. Kære Sebastian, nu træder du jo ind i de voksnes rækker. Du bliver i dag konfirmeret og... Fuck, det kan jeg ikke finde ud af det der. Jeg har sådan det der. Prøv her, kære Sebastian. Kære onkel Kim her, han overvåger jo, hvad du foretager dig. Og se, at blive klippet. Og find dig en arbejde. For ellers så går det ikke. Basse, min kære ven. Kæmpe tillykke med konfirmation. Så er det vel den tid, hvor vi skal ud og du ved. Ja. Man skal ikke sige for mig, for det er jo en officiel lille hilsen det her. Men jeg vil bare sige, kæmpe tillykke med det hele. Ikke? Og du er jo ved at blive noget af en stor dreng, kan man sådan set sige. Mand, eller hvad man nu kalder det, højere end far, kønner end far. Man kan sige mig, men det skal man ikke. Men nok en gang, kæmpe tillykke med det hele. Hej Sebastian,
Tillykke med konfirmationen her fra paddelholdet. Vi glæder os til at se dig igen, og din skøre far. Tillykke! Tillykke! Det var det. Var det bare det? Så kig lige ind i kameraet og sige tak for i dag, og hej du. Tak for i dag, og hej du. Hej du, banan. Hej, banan.